Her kan vi se en celle med en cellekerne. Cellekernen består af kromosomer, hvilket består af DNA-strengen inde i proteinet. DNA-molekylet består af 2 strenge, der snor sig om hinanden i en dobbeltspiral, også kaldet en dobbelthelix. Disse kaldes polynukleotidstrenge. Disse strenge finder vi i nukleinsyrerne, der er dannet af følgende grundlæggende byggesten: nukleotiderne. Nukleotidbyggestenene består af 3 dele: en fosfatgruppe, et kulhydrat, i DNA er dette kulhydrat deoxyribose, og en nitrogenholdig base. I DNA findes 4 typer af baser: adenin, thymin, guanin og cytosin. Polynukleotidstrengene holdes sammen af nogle svage hydrogenbindinger mellem de nævnte baser. Hydrogenbindingerne er en binding med intermolekylær kraft. Kort sagt er intermolekylære kræfter kræfter, der virker mellem atomer og molekyler, som ikke holdes sammen af kemiske bindinger. Adenin binder sig altid med thymin, og guanin binder sig altid med cytosin. Processen replikation kaldes også en fordobling. Altså kopieres DNA'et i en celle helt præcist. Samme gener. Cellen får hverken for meget eller for lidt. En helt nøjagtig kopiering. Formålet med denne replikation, vækst eller vedligeholdelse. At en replikation er semikonservativ, vil sige, at den ene streng i det replikerede DNA stammer fra den oprindelige DNA. Altså er halvdelen af det nye DNA-molekyl det samme som det oprindeligt kom fra. Hver DNA-streng anvendes som en slags skabelon for syntesen af en ny, identisk DNA-streng. DNA-syntesen foregår fra 5-mærke mod 3-mærke. Retningen ved hjælp af enzymet DNA-polymerase, som aflæser baserne i skabelonen og forlænger DNA-kæden ved at indsætte et nukleotid ud fra reglen, at adenin skal sidde foran thymin og guanin over for cytosin. Kort sagt foregår proteinsyntesen over 2 trin, tilsammen kaldet det centrale dome. Det centrale dome er en betegnelse for denne proces. DNA, altså transkription, mRNA, translation til protein. Den første del af proteinsyntesen, hvor DNA bliver til mRNA, messenger-RNA, kaldes transkription, og den anden del, hvor mRNA bliver til et reelt protein, kaldes translation. For at forklare proteinsyntesen meget enkelt, så åbner DNA-strengen sig, og derefter kommer mRNA'et ind, altså meddeler-RNA'et. Så aflæser mRNA DNA-strengen og laver en skabelon. Efter mRNA'et har lavet skabelonen, bevæger det sig ud af cellekernen og bliver hentet af ribosomet. Til sidst bliver opskriften i mRNA-molekylerne brugt til at lave det færdige protein ved processen translation.